På mit CFU kan du streame mere end 100 spillefilm. Gå til Søg i samlingerne. Vælg kun spillefilm. Skriv titlen eller noget af titlen på den spillefilm, du vil se. Vælg titlen i drop-down-listen. Her Adams æbler. Klik på filmens billede. Her kan du for eksempel se en pædagogisk vejledning, som er lige til at udskrive og bruge i forberedelsen af din undervisning. Klik på fanebladet med detaljerne. Vælg Book afspil spillefilm. Første gang du skal streame en spillefilm, skal du installere et hjælpeprogram, der hedder Google Whitewine. Klik på Install Now. Så skabes der forbindelse til det websted, hvor hjælpeprogrammet ligger. Og så snart programmet er downloadet, starter installationsprocessen automatisk. Du får en besked, når installationsprogrammet er slut. Du kan lukke her. Efterfølgende. Vi går til fanebladet med afspilning af spillefilmen. Du opdaterer nu med 5. Tillader det plugin, du lige har installeret i at blive afviklet. Og streamingen påbegyndes. Du er nu klar til at streame spillefilm på din computer fra mit CFU fremadrettet. God fornøjelse.